Demokrati som ideologi. En god historie. I dag, ligesom i gamle dage, har demokratiet to forskellige aspekter. De har dels et politisk system, altså en styreform, og dels en politisk ideologi, som identificeres med frihed, lighed og menneskerettigheder, og den vil vi gerne fortælle mere om. Det demokrati, vi kender til i dag, blev skabt i Athen 500 år før Kristi fødsel. Her mødtes borgerne på højen Pnyx, eller ikke alle borgerne. Kun frie mænd over 30, men det er en anden historie. Det vigtige er, at de mødtes for at diskutere det ene og det andet. De havde altså ingen repræsentanter, så om folk var for eller imod, foregik med håndsoprækning. Det vi i dag vil kalde direkte demokrati. Tiden gik, verden ændrede sig. Demokratiet havde desværre ikke slået sig fast som den ønskede styreform. I Danmark havde vi jo det kære enevælde, knap så demokratisk. Det var først over 2000 år senere, at demokratiet igen kom på banen, hvor indbyggerne i mange lande begyndte at kræve mere frihed, lighed og indflydelse på beslutninger, som jo hovedsageligt vedrørte dem. Disse tanker begyndte i 1700-tallet, og i 1849 skrev Frederik den 7. under på grundloven. Trods glæden ved demokrati blev der alligevel mange gange sat spørgsmålstegn ved, om demokrati som styreform i virkeligheden var det bedste. Denne debat kom dog for alvor først på banen efter 2. verdenskrig, hvor det gik op for folk, at vores elskede demokrati havde en svaghed og måtte opdateres. Adolf Hitler kom til magten med en retfærdig valg, men styrede ikke landet særligt demokratisk, snarere ved diktatur. Det var den svaghed, som mange ledere i de vestlige lande fik øje på, for hvor blev al friheden og ligheden af, på trods af et demokratisk valg. Derfor blev menneskerettighederne vedtaget i 1948 af FN, og deri fremhæves det demokratiske styreform som den bedst mulige sikring af menneskerettighederne. Med disse ord fik demokratiet en lidt anden betydning. Nu var demokrati ikke længere frihed og lighed i sig selv, nu skal demokrati sikre frihed og lighed. Og det er det, vi i dag kalder demokrati som ideologi. Dette skaber et paradoks. Vedtagelsen om sikring af menneskerettighederne gør demokrati som ideologi antidemokratisk, da en befolkning nu ikke på demokratisk vis vil kunne afskaffe menneskerettighederne på trods af et flertal. Indtil for en generation siden var det altid frihed og lighed, der blev nævnt som de demokratiske grundværdier, og der blev ikke lagt særlig vægt på, at begge var menneskerettigheder. Så i dag skal en stat altså overholde menneskerettigheder for at kunne blive betragtet som et demokrati, selvom nogle af siderne er antidemokratiske. Det kan derfor overvejes, om vi så overhovedet lever i et demokratisk land. It's not a dick.